God aften og rigtig hjertelig velkommen her til dagens live-udsendelse. Jeg skal selvfølgelig lige sikre mig, at lyd og billede og alle de her ting, de går igennem, inden vi kommer alt for godt i gang. Det er sådan, at udsendelsen her, den bliver livestreamet på Facebook, på tre forskellige grupper og sider og sådan nogle ting, og den bliver selvfølgelig også livestreamet på YouTube. Når jeg siger selvfølgelig, så er det fordi, det er sådan, at jeg kan jo ikke både sidde og holde øje med, hvad der sker inde på Facebook og hvad der sker på YouTube, når jeg sidder her en mand. Men hvis man har en kommentar undervejs, så foregår det altså på YouTube-kanalen, der hedder The Morning Show med Jacob Lesbjerg, og der er man hjertelig velkommen til at komme med en kommentar. Det eneste, man lige skal huske for at kunne komme med en kommentar, det er, at man skal lige trykke på abonner på kanalen, så kan man komme med en kommentar derinde. Og det er jo ganske gratis at gøre det. Nok om den sag. Jeg skal selvfølgelig lige sikre, at lyd og billede går rigtigt igennem her. Så det gør det. Det er rigtig fint. Der er lige noget, der irriterer mig. Kan I se den der streg derovre? Den er rigtig træt af. Jeg gør lige sådan en gang. Ja, det var for lidt. Lige lidt mere. Sådan der. Jeg bliver helt sindssygt af den der. Det er en liste, der sidder for at lave en stikkontakt ude på lageret. Nok om det. Rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag skal vi snakke om rabat og brugen af rabatkoder i en webshop. Og man kan jo sige det sådan, at René han melder ind her. Hej René. René Holm der. Han er klar som altid. Fantastisk. Han er klar med på kanalen her i dag. Han skriver her på YouTube-kanalen, god aften, lyd og billede, fint her, altid glimrende, så kan vi køre på. Hold op, i dag skal vi snakke om rabatkoder, og det er som jeg lige fik sagt, lige fik halvkvalt, inden der var lige en kommentar. Det her med rabatkoder, det kan virkelig skille vandene. Og det kan det gøre på rigtig mange områder, fordi der er mange, der sidder lidt og tænker, hvorfor skal jeg give rabat i min webshop? Folk er jo kommet der alligevel. Altså, jeg har nogle gode produkter, jeg sælger dem til den rigtige pris. Og det synes jeg er fint. Det er en rigtig fin holdning at have til tingene, og hvis man kan man sige nøjes med det, eller hvis man tror på det, så kan man selvfølgelig godt gøre det. Faktum er bare, og det er jo umtvisteligt sådan det er, at hvis man bruger nogle af de tip, jeg viser i dag, eller måske endda dem alle sammen, ja, så mister du noget af omsætningen, fordi at du nu kommer til at give en rabat i din webshop. Det er jo helt intydigt. Sådan er det. Omvendt, så skulle det også gerne være sådan, at du får så meget mere omsætning ud af det. Så det tab, du oplever, fordi du giver en rabat, lige pludselig bliver rigeligt ophævet af, at din konverteringsrate den stiger. Fordi det man jo skal huske på, når man driver en webshop, det er, at det er lidt, det er ikke bare lidt, det er numbers game, og det er de små ting, der afgør, om du har et overskud på bunden, eller om du kun lige skratter rundt, eller om der er et kæmpe underskud. Og det er næsten ligegyldigt, hvor stor og lille ens webshop er. Selvfølgelig, hvis man omsætter for 100 millioner, så har man forhåbentlig nogle penge på bundlinjen. Men selvom man har så vanvittigt store webshops, som omsætter for 100 millioner om året, så er det ikke normalt sådan, at man tjener ret mange procent af den samlede, kan vi sige, man konverterer ikke ret meget af den samlede trafik, der rammer ens hjemmeside. Jeg skal bare sige, at man har 100 besøgende, det er sådan nemt at regne med. Vi har 100 besøgende, som rammer din hjemmeside. Der er 2% nu, som ender med at købe noget. Nu sker der det, at de her tips, som jeg viser dig her i dag, du implementerer nogle af dem, måske ikke dem alle sammen, men nogle af dem, og så øger du din konverteringsgrad med 1%. Det vil så sige, at før der var det 2 ud af 100, der handlede på din hjemmeside, nu er det 3 ud af 100, og det betyder faktisk, at du øger din omsætning med 50%. Du lægger 50% oven i din omsætning ved at gøre det. Fordi pludselig går du fra at konvertere 2% af din trafik til at konvertere en halvdel mere, nemlig 3%. Og altså, så man kan jo sige, der skal jo ikke nødvendigvis ret meget til, for at du kan få rigtig meget mere omsætning igennem. Du kan teste nogle af de her ting af, som jeg viser dig her i dag. Jeg siger ikke, du skal gøre det, hvis du ikke har lyst. Men hvis du gør det, så jeg garanterer dig for, at du vil komme til at få en højere omsætning i din webshop. Du vil konvertere mere af den trafik, som du får ind, og du får meget mere ud af de forskellige kanaler. Det er lidt den der med, god aften, jeg har et godt tilbud til dig. Og det er, folk kan godt lide at få et tilbud. Vi kan godt lide at blive ramt af et eller andet, når vi rammer en webshop, der giver en rabat. Det vil sige, skal det være anmæsende, skal det ikke være anmæsende? Vi kommer til at snakke pop-ups, vi kommer til at snakke flows, vi kommer til at snakke konverteringsstrategi, kurve, og alle mulige pop-up flows og smarte tips og tricks. Og vi kommer også til sidst i dag ind omkring, hvordan man kan holde folk til åbningens e-mail noget oftere. Men alle de her ting, det skal vi selvfølgelig komme i gang med. Nå, det er der første, som vi lige skal have klart her.
Et rigtig godt sted at starte, inden du går i gang med alt det her, det er, at du lige hopper ind forbi, hvis du bruger Google Analytics eller et andet tool, til at, kan man sige, monitorere din trafik på dit site. Så prøv at kigge på, hvor mange mennesker, der rammer din kurv, og hvor mange mennesker, der så rent faktisk ender med at lave køb. Du vil blive overrasket. Langt de fleste tilfælde, der er det sådan, langt de fleste webshops, der er det faktisk sådan, at det er kurssiden, der er den mest sete side på webshoppen. Og det er det jo, fordi folk de kommer tingene i kurven, og så er det sådan lidt ønskesedelagtigt. Man putter noget i kurven, og man næsten alle ser den, og man kan sige, den bliver vist flere gange end alle de andre sider, fordi folk putter typisk en eller to produkter i kurven alle sammen, måske to produkter i kurven, og man kommer tilbage til kurven. Man cykler lidt frem og tilbage. På den måde bliver den her kurv faktisk den mest viste side. På det type, så kigger på antal unikke besøgende, så vil den også ligge ganske højt, måske ikke så højt som nogle af de andre, men det er højst sandsynligt, vil den ligge, men du har noget, et eller andet blogindlæg, et eller andet, der er gået fuldstændig mok, så vil næsten sige, så er det stadigvæk kurssiden, som er den mest besøgte side. Så kigger på det, så vil jeg sige, mange bestillinger får du så. Det kunne være sjovere, hvis der var flere besøgende der, i hvert fald på bestillingssiden eller på tak forordrensiden. Så inden du går i gang med at implementere rabatter, og måske eksperimentere lidt med at sætte procenter op og sætte procenter ned og sådan noget, så gør der lige et notat om, hvor mange mennesker, der rammer din kurv inden for de sidste 14 dage, og så prøv at tage den sådan, at du lige kører 14 af med en ændret rabat, eller en uge med en ændret rabat, eller hvad du nu ændrer på, sådan så du har et pejlepunkt, for ellers er det rigtig, rigtig svært for dig at finde ud af, hvor meget af det her trafik konverterer mere ved at lave en rabatkode, eller ved at lave et af de tricks, som jeg prøver at vise dig her i dag, som du kan implementere i din webshop. Men det første tip, det er altså at få styr på dine data. Find ud af, hvor mange mennesker, der besøger din kursside i din webshop, så har du nemlig et målepunkt. Uden målepunkter, så kan vi ikke rigtig finde ud af, om det kommer til at virke, eller ikke kommer til at virke. Når det så ligesom er sagt, så er det næste. Når man ligesom har gjort op med antallet af besøg på ens kursside, eller antallet af besøg i det hele taget på hele sitet i forhold til salg, sådan kan man jo også gøre det, så har man i hvert fald to yderpoler der. Det næste, man så kunne sidde og arbejde lidt med, det er at sige, hvor mange procent rabat skal man så give. Og det er jo super interessant. Jeg vil godt vise en webshop her, som jeg hjælper. Der ligger også en case på Morningshow. Sitet, den hedder Hemmingsen Kids. Hvis vi går ind og kigger på den gang her, nu er det måske lige lidt småt. Jeg kan prøve, om jeg kan få lov til at zoome en smule ind. Det kunne jeg godt. Der står der her, få 8% på første køb, tilmeld dig vores kundeklub og spar 8% på første ordre. Så skal man selvfølgelig her udfylde med en e-mailadresse, og så får man ligesom, kan man sige, udfyldt noget her, og så får man en eller anden form for rabat. 8%, det kører faktisk rigtig fint på den her webshop her. Så kan man sige, jamen, vil det give dobbelt så meget at sætte 16% på? Nej, det vil det faktisk ikke. Og jeg har testet det her rigtig, rigtig meget, som i fuldstændig hysterisk meget, på alle mulige forskellige brancher. Man kan sige det sådan, Hemmingsen Kids har nogle rigtig gode produkter, men det er ikke sådan, kan vi sige, fast moving consumer goods. De fleste, eller hovedparten af produkterne, er børnemøbler, og det er jo nogle, man køber, og sådan noget, så kan de her, det kan faktisk vokse med barnet. Det er nogle rimelig solide produkter. Så man kan sige, at de her produkter her, de holder altså igennem en ret lang periode, og derfor naturligvis også sådan lidt mere i den dyre ende, hvor du kan sige, hvis du skulle sælge bambustrømper, eller underbukser, eller en t-shirt, jamen så koster en t-shirt måske 70 kroner, eller 80 kroner, eller 100 kroner. Det er jo noget billigere, end at købe møbel til 1000 kroner. Sådan hænger det sammen. Men hvor meget mere rabat skal man så give? Og der har jeg virkelig siddet og leget med det. Og man kan sige det sådan, at om du giver 10%, eller om du giver 15%, giver ikke ret meget forskel på den konvertering, du oplever på dit site. Hvis du sidder med en case, der er modsat rettet, så er det en outlier. Så er det en af de få, hvor det har givet en forskel. Hvis man kigger på antallet af tilmeldinger til nyhedsbrevet. Hvis du giver 8%, så får du færre, end hvis du giver 10%. Men du får ikke sådan sindssygt meget mere ud af det, hvis du for eksempel giver 15% eller 25% rabat, eller sådan noget fuldstændig hysterisk, så begynder det at blive så meget rabat, at det ikke er troværdigt. Jeg tror, der ligger noget troværdighed i det her også. Det er sådan lidt min fornemmelse og følelse, og det er selvfølgelig lidt Blæsbjergs fornemmelse for rabat, kan man sige. Men det handler om her, der er at lade være med at skrue for meget med rabatten. Det er faktisk bedre at give mindre rabat, og så eksperimentere sig lidt op, hvis man for eksempel sidder og tænker, at jeg kunne prøve med 5%, ja, okay. Så kan man prøve det i en periode, så kan man prøve 8% i en periode, så kan man prøve det, så kan man prøve 10% i en periode, og så kan man ligesom se, hvad for en af dem er, så rent faktisk for din webshop, for dine produkter i din branche, viser det sig, at der ikke er nogen forskel på
5% rabat og 10% rabat, så skal man da være skarn, hvis man ikke nøjes med at give 5% rabat. Sådan hænger tingene sammen. Det er jo logisk nok. Erfaringen viser bare sådan det bløde gennemsnit. Man kan sige sådan, gennemsnittet af alt det her, det er, hvis du ligger med en rabatprocent på 10%, så får du normalvis maksimeret din antal af, kan man sige, tilmeldinger til nyhedsbrevet, for eksempel, og folk, der bruger rabatten. Du får ikke mere ud af at give 15%, du kommer til at tabe, fordi din bundlinje pludselig bliver 5% for ringe yderligere, og det er der faktisk ikke nogen grund til, for du får ikke flere salg igennem. Så hvis man kigger på det rent konverteringsmæssigt, så eksperimenter lidt frem. Prøv med 8, 9, 10%, og sidde og lege lidt med det i en periode, og finde ud af, hvad for noget af det her, der er bedst. Og så kan man sige, at det ikke lige meget, om vi giver 8% eller 10%. Nej, det er det jo ikke helt. Hvis nu leger man med omsætter for, ja, igen 100 kroner, det er så meget nemt, så kan du bare gange op selv jo. Jamen, om du giver 8%, jamen, så har du 92 kroner. Hvis du giver 5%, jamen, så er du jo, nej, så passer ikke, så er du 92 kroner. Så hvis du bare lige giver 5%, så er det jo 95 kroner, du får i kassen. Og der skal kun 1% til, det er ret mange penge, hvis du så snakker en million, så begynder det pludselig at blive okay beløb. Så man skal altså lige tænke sig en lille smule om med de her rabatter her. Lad være med at give mere end 10%. Fordi hvad skal du så gøre, når det bliver Black Friday? Hvis du er vant til at give 15 eller 25 eller 20% rabat, hvad skal du så gøre til Black Friday? Skal det sådan være 100% rabat eller hvad? Nej, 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 det går ikke. Hold det på 10% og arbejde stille og roligt fremad. Måske prøv med 8, 9, 10%, altså de tre, i en given periode. Så får du muligvis det bedste resultat ud af det. Det er sådan, lad være med at give for meget rabat. Jeg er selv meget tilhænger af 10%. Det virker rigtig godt til fast moving consumer goods. Man kan godt gå ned omkring en 8, 7, 8, 9%, hvis det er sådan lidt længerevarende forbrugsgoder, som har en lidt bedre kvalitet bagved, så skal holde noget længere tid. Så det er det her med, hvor meget rabat skal man så give. Okay, det næste, der så kommer, og det er en evig snak om det her, det er, okay, jeg vil gerne give rabat, men jeg vil ikke give rabat på alt i min webshop. Nu begynder det at blive svært. Og det, jeg er jo godt klar over, at nogle gange så sidder man i en situation, hvor man sidder med en webshop, hvor man tjener meget, meget lidt på nogle produkter, tjener rigtig meget på nogle andre produkter, og så kan det være rigtig svært at sige, jamen jeg kan ikke bare give 10% rabat på den vare derovre, fordi når jeg så har sendt den afsted, og så får jeg faktisk ikke rigtig noget ud af det. Jeg tjener en lille smule, men det er så lidt, så det næsten er lige meget, og så gider jeg faktisk ikke pakke den, så den sorterer jeg fra. Så sorterer jeg føler også lige dem her fra, dem her fra, alle nedsatte i forvejen nedsatte varer, det sorterer jeg også fra. Og lige så ender man i sådan en slags, jamen hvorfor skal folk så tilmelde sig, når der lige står en stjerne, og så er der bare en ansvarsforskrivelse af 17 km længde ned i bunden. Så er det faktisk bedre at give en lavere procentsats. Drop det 10%, så giv en lavere procentsats, og gør det nemt for folk at forstå. Jo flere undtagelser der er, jo dårligere virker det. Jo mindre konvertering kommer der også ud af det. Nu kan det være, at jeg måske er sådan en, der lige blæser en side igennem, der står her. Hvis man kommer ind på den side her, for eksempel, så står der her, tilmeld dig på vores kundeklub, spørg 8% på første køb. Nu skal jeg prøve at se, hvor heldig jeg kan få den her. Ja, her står der så også her noget, der står endnu mere. Her kan jeg så få 10% på min første ordre, og så kan man så sige ellers tak, og så står der her noget, gælder ikke i forvejen nedsatte varer og sådan noget. Der er den her med, den er sådan lige lidt, jeg synes ikke, det er så fedt. Men det er nogle gange det, som de har valgt at gøre på den her webshop, Perleshoppen. Men det, der ligesom er pointen i det her, det er, I kan jo ikke sikkert, at jeg får læst det her nede. Så når jeg sidder og udfylder den her, får min rabatkode, som man selvfølgelig skal få med det samme. Vi kan lige prøve at tage eksemplet her. Jeg prøver lige at udfylde med min e-mailadresse, de giver mig rabatten nu. Så får jeg her min rabatkode. Min rabatkode her er den klik her, og du får den og du klik her og får automatisk din rabat trukket fra i kuglen. Så det eneste jeg skal gøre på site er, at jeg skal klikke der. Og så sker der faktisk det, at det vågne øje heroppe i øjet kan se, at der nu står en discount kode, og det vil sige at de 10% er faktisk automatisk trukket fra i kuglen. Hvis jeg så går ind her og putter en produkt i kuglen, jeg skal lige ind og se produktet. Jeg lægger den der i kuglen. Så er den der. Og så hopper jeg over i kurven, og så kan jeg se, at jeg et eller andet sted har fået rabatten. Nu kan man sige, at det gider jeg ikke sidde og rode med. Man skal købe for mindst 50 kroner for at få lov til at handle. Der er også trukket rabatten fra et eller andet sted. Den står her, spar 10, rabatkoden er faktisk trukket fra. Den står hernede, og så er rabatten sådan set trukket fra. Og når jeg så har købt for de penge, jeg nogle gange skal købe for. Så det er jo en god måde at gøre det på. Det er jo super nemt det her. Meget, meget nem tilgang til at bruge den her kode. Koden skal komme med det samme, og det gør den også i den webshop her. Men det her med, så er noget, der er trukket fra. Hvis jeg nu ikke havde været skarp på at læse teksten, jeg putter nogle varer i kurven,
Jeg kommer ud, og så skal jeg sidde og tænke, ej, jeg kan ikke få rabat, hvorfor virker rabatkoden ikke og sådan noget. Og så kan det være, at man dropper og handler i shoppen, og så får man ikke den her ekstra konvertering, som man måske gerne vil have. Omvendt, så kan man måske ikke give rabat på nedsatte varer. Der må man jo lidt gøre det op med sig selv. Jeg er mere tilhænger af bare at give alle folk en lidt lavere procentsats, og så gør det nemt for dem at bruge den, i stedet for at der er nogle varer, der ikke virker på. Det plejer man at få det meste ud af. Når alt det her det så er sagt, så synes jeg også, at vi skal begynde at kigge på alle de mange spændende muligheder, der er for at bygge rabatkoder op. Og jeg tænker, at jeg tænker egentlig bare, at vi starter et simpelt sted. Vi kigger ind i casen t-shirten.dk, og så løber vi lige nogle flows igennem. Så ryger jeg selvfølgelig over på tavlen her en gang imellem, og lige supplerer og sådan noget, så vi lige får helt styr på de her flows, fordi nogle af dem kan måske godt være sådan lidt, når man lige sidder og kigger på det her. Nej, jeg tror simpelthen bare, vi hopper lige over her, og så tager vi en case ad gangen, og så viser jeg simpelthen lige skematisk, hvordan det fungerer på tavlen. Så går vi her og kigger på det i praksis, så løber vi den måde igennem. Så tror jeg måske, at du får nemmere ved at følge med. Lad os prøve at kigge på det en gang. Okay, ja, se. Det her med, jeg skal lige se, om lyd og billede går igennem. Det gør det vist, og der er i hvert fald lyd på herovre. Godt, udmærket. Glimrende. Nå. Det første, jeg har fået nye tusser for øvrigt, for jeg er der vant til at se med. Jeg plejer altid at stå og blive sådan en halvknot, når min tusser ikke virker. Jeg har simpelthen pakket dem ud nu, og det er faktisk første gang. Jeg har aldrig haft proppen af, nu håber jeg, der er krudt i den. Det allerførste, vi skal kigge på her, det er helt naturligt, det er et velkomstflow. Altså det er det her med, at vi har en person, tak skal jeg. Det er altså dejligt, at skrive med en tusser, der virker. Vi har en person, der kommer ind på dit website, altså din webshop, og det de selvfølgelig her bliver mødt af, når jeg siger selvfølgelig, så er det en rigtig god idé her at animere folk til at tegne sig op til et nyhedsbrev. Ellers så kan man selvfølgelig ikke give dem et velkomstflow. Det giver et eller andet sted sig selv. Så her der kan det blive ramt af, kan vi sige, to forskellige ting. Det ene, det kunne være en pop-up, som vi har set to eksempler på her. En med 8%, som galt hele shoppen, og en med 10%, som gælder alle undtagen nedsatte varer. Anyway, der er en rabat, og den er ret nem at få den her rabatkode i på Perleshoppen, der skal du bare trykke på en knap, så det er automatisk puttet over kurven, skal du ikke tænke mere over det. Og på Hemmingsen, der får du så en rabatkode ud, som du kopierer direkte ved at trykke på en knap, og så bliver den gemt på din device, telefon, computer, hvad der nu sidder med i tablet, og så kan du putte den i kurven, når du når så langt. Den anden mulighed, det er, at vi laver noget gamification, hvor der simpelthen er et spil, og det skal jeg nok vise lige om lidt, hvordan det kan hænge sammen. Og der er spillet her, vil så være et lykkehjul. Det har vi ikke set på nu, det skal jeg lige prøve at vise jer om lidt. Det er også en rigtig fin måde, for det kan også godt animere folk til at måske i virkeligheden have mere lyst til at tegne op til det her nyhedsbrev, fordi der er det her gamification. Lidt spil indover. Folk elsker at spille, og specielt når det er gratis, så kan man lige se, at man ikke kan være så heldig at finde en rabatkode. Normalt er det sådan, at en gamification har en tredjedel, en halv gang mere tilmeldinger, end en almindelig pop-up vil have. Igen, alt afhængig af hvilket site det er, og igen, hvilket publikum man kan forvente, der rammer en side. Men sådan fast moving consumer goods gamification altid, hvis man har et lidt mindre fast moving consumer goods site, noget for eksempel møbler eller noget andet, langvarig forbrugsgod, dyre elektronik eller andet, så vil jeg foretrække en pop-up, i hvert fald lige til at starte op med. Jeg ved, at Power kører også gamification, så det virker altså, at Power kører gamification, altså gjorde de det nok ikke. Ingen regel uden undtagelse, men jeg vil teste det af. Godt. Når folk tilmelder sig her, så sker der selvfølgelig det, at de får den her rabatkode med det samme. Og der er det jo så, at man kan begynde at diskutere koderne. Der er mange, der tænker, min kode skal være unik og meget, meget svær at gennemskue med bogstaver og tal blandet, og store tal og små tal og en hel masse ting, og det skal være svært, og det skal se meget unikt ud. Problemet med den her slags, og så skal de også være unikke, det må ikke være sådan, at folk kan bruge dem igen, og det forstår jeg så ikke ret meget af. Fordi hvis jeg nu har en eller anden person, der kommer ind på mit site, deltager i en pop-up, får en rabatkode ud, og vedkommende så deler den her rabatkode med sin bedste ven eller veninde, ved at sende den til vedkommende, så vedkommende kan gå ind og få rabat, så har jeg jo stadigvæk fået en ny kunde. Jeg er faktisk ligeglad. Jeg har det sådan, at jeg vil hellere lave en rabatkode, der for eksempel hedder spar 10, så kan man spare 10%, eller velkommen, hvis det er en velkomstrabat, så bare kald den velkommen. Så kan du sige, jamen alle vil bare bruge den. Ja, det er jo ligegyldigt. Vi får jo ordre igennem på vores webshop. Hvis nogen deler den her rabatkode, og nogen føler, at de har snydt ved at ikke at tilmelde sig og få den her rabatkode, og så gå ind og handle. Hvem er det så, der kommer til at vinde på det her? Det er jo webshoppen. Så jeg har lidt sådan unikke rabatkoder. Nej, man kan i langt de fleste webshops, for ikke at sige alle webshops. Jeg har ikke fundet nogen endnu, hvor man ikke kan gøre det, så derfor siger jeg, kan jeg godt, men jeg kan ikke garantere alt.
Men jeg ved i hvert fald, at hvis man kigger ind i Shopify, du kigger i WooCommerce, du kigger i Idealshop, du kigger i Dandoman, du kigger i, ja, stort set alt, hvad man skal med Kento, hvad man skal komme i tanke om, så er det sådan, at man kan sætte dem op, de her rabatkoder, sådan, at en rabatkode kun kan blive brugt én gang per kunde. Og så kan man sige, hvad er en kunde så? Der er en kunde typisk defineret ved deres e-mailadresse, og så kan man sige, så snyder folk bare, så skifter de bare e-mailadresse, og så bruger de koden igen. Ja, men så handler de jo også en gang til. Så et eller andet sted, hvis man vælger at gå rabatkodevejen, jamen så lader folk bruge koderne. Jeg vil næsten sige det sådan, hvis man kan få en kode på 8-10% til at gå viral, og folk deler den alle steder, og ens webshop nærmest drukner i ordre, og så er der armene i vejret. Det er da helt fantastisk, hvis man kan komme så langt. Så derfor har jeg det sådan, koder skal være nemme, det skal være nemt at kunne bruge dem, det skal være enkelt for folk at kunne få deres rabat. Det, der sker her, når man tilmelder sig sådan en pop-up her, det er, at man selvfølgelig kommer ind i et velkomstflow. Og velkomstflowet her, som jeg nok skal vise lige om lidt, det består typisk, når jeg laver dem i hvert fald, af tre e-mails. Den her bliver sådan set sendt straks. Og den indeholder faktisk koden. Og så kan man sige, jamen, hvis de får koden på mail, hvorfor skal den så være heroppe og nem at fange? Fordi folk skal ikke væk fra website for at få deres rabatkode. Det går simpelthen ikke. Så, men det er meget godt, at den bliver sendt, hvis nu de smider koden væk. Det kunne man jo godt forestille sig. De kommer væk fra sitet af en eller anden årsag. De bliver forstyrret med de køb og sådan noget. Så har de altså den her rabatkode mail liggende. Så der har vi altså fået en permission. Vi har sendt dem en mail. Så gør jeg typisk det, at jeg siger en dag. Så sender vi en dag under forudsætning af, at de ikke har købt noget endnu, så sender vi rabatkoden igen. Og det er selvfølgelig også sammen med en tekst, men det primære mål her, det er altså at sende rabatkoden. Og hernede, der kan man sige to dage, en dag, eller hvad man har lyst til at gøre, sådan hvor alt efter, hvor aggressiv man vil være, så sender vi koden hernede, og så kalder vi den hernede for sidste chance. Og det er jo selvfølgelig ikke rigtigt. Men den her med at kalde det sidste chance, det kan altså godt få nogle folk op på stolen, og få dem til at handle på sitet. Men de får ikke mail 2 eller mail 3, hvis det er sådan, at de laver køb inden for de første 24 timer, efter at de har tilmeldt sig til e-mail-databasen eller kundeklubben, eller det hedder selvfølgelig e-mail-databasen, nu bliver det så meget datasprog, men altså kundeklubben, eller de har aldrig kaldt nyhedsbrev, de har tilmeldt sig kundeklubben, og hvad det hedder, de har fået rabatkoden, de har fået den på mail, hvis de ikke har brugt den inden 24 timer, sender vi den lige igen, vi kan se det måske ikke, så kan man skrive sådan, måske er du smidt koden væk, eller vi ved ikke, om du har brugt den, du kan lige få den igen, og bla bla bla, og så kan vi skrive sidste chance. Folk ved jo godt, at vi ved, at de ikke har brugt den. Men vi vil jo så ikke fortælle dem, at vi ved, at de ikke har brugt den. Det er sådan lidt dumt. I hvert fald ikke før vi når hernede, hvor vi lige skal sparke lidt til dem. Lad os prøve at kigge på, hvordan sådan en flow her, det ser ud, om det giver nogle penge i kassen. Lad os prøve at kigge på det en gang. Hvis, nu er det sådan, at, nu tilbage igen her. Sådan der. Nu er det jo sådan, at der er et spørgsmål. Jeg kan se, Allan Johansen, han skriver her. God aften herfra. Hej, Allan. Hyggeligt, du ser med. Det er en af de faste. Det er dejligt, at folk de kommer igen. Det er fantastisk. Nå, lad os prøve at kigge på det her caseværk en gang, fordi det her velkomstflow med den her pop-up her, giver det nogle penge i kassen? Og det synes jeg, at du lige skal kigge på en gang. Vi kan jo lige prøve at zoome lidt ind på den her. De tal her, det er min egen. Det er tallene fra t-shirten.dk, så må jeg godt dele. For det første, hvis man kigger på det i forhold til sidste år, så er webshoppen lige nu stedet 612% i omsætning i forhold til sidste år. Altså samme periode sidste år, hvor webshoppen sådan set lige var kommet i gang, og den er så vokset på e-mail, er den vokset 529% i forhold til sidste år. Udmærket. Det, der er interessant her, måske skulle jeg lige tænde den her floating. Der var den, det er lidt nemmere at se. Så det, der er interessant her, det er jo, at flowsene her, de udgør 68%, eller ja, 68,34% af den samlede omsætning, som e-mailen, den sådan set laver. E-mail-databasen, eller e-mail-udsendelsen, de laver. Så kigger på det her, så er det jo her, vi har vores velkomstserie. Altså velkomstflowet. Og det står faktisk her for at have lavet næsten 6.000 kroner omsætning ud af 24.000, altså godt og vel 25% af den samlede omsætning, kommer faktisk fra velkomstflow. Jeg synes lige, vi skal gå ind og kigge på det her velkomstflow en gang. Lad os prøve at kigge på det en gang. Herinde, der ser det ud, som det gør her, og der er også lidt data på her. Det, der er her er sket, det er, at den første mail her, altså velkomstmailen, den bliver så lige snart folk, de tilmelder sig nyhedsbrevet, og de ikke har købt, så, eller de ikke har gennemført en ordre. Det har de gjort herinde i den år for at få den første mail. Så kan man sige her, at den første mail, der er 9,1% af dem, der har åbnet den her mail ud af de her samlede modtager, det er altså 1.800 kroner i omsætning, den har lavet ud fra det her. Det fungerer jo rigtig, rigtig fint. Der er nogle penge, der kommer i kassen.
Der er 65%, der åbner den her mail. Mail 2, lidt færre. Mail 3, lidt færre. Der er faktisk slet ikke nogen, der har lavet køb på den her nede. Hvis vi lige prøver at kigge på, hvordan sådan en mail den så ser ud. Lad os prøve at kigge på den en gang. Vi kan lige prøve at åbne den her nede. Det gør man her. Vi trykker lige på edit på den, så bliver den lidt større, så den er nemmere at se. Se, mailen her er jo bygget meget, meget simpelt op. Dejligt at se dig. Et billede af ham, der sidder på med t-shirten. Velkommen til her. En hilsen til dig. Klik her, og så kan man gå ind og kigge på den. Men det, der er interessant, det er her. Det er super, super simpelt. Her er din rabatkode på 10% til shoppen. Åh, nu driller min skærm lige. Det var da utroligt. Det gør den altid. Det sjove, det er... Nå, nu vil den ingenting, den her. Nu går den da helt amok. Det var da spøjst. Sådan der. Så er vi tilbage igen. Glimrende. Ja, ja. Det er, hvad der sker på den der. Det er ikke altid, vi lige kan blive lige gode venner. Mig og min skærm her, den falder nogle gange af. Nå, vi rammer tilbage. Det er godt. Men her der står der så, her er din rabatkode på 10% til shoppen. Din kode er velkommen. Klik her og brug din rabatkode. Og så er der lidt populære indhold hernede under. Det er ganske glimrende. Og det er lige sådan den første mail her. Bruger vi vores rabatkode første gang, så kan vi lige tage mail nummer 2, som ser ud, som den gør her. Relativt simpelt formuleret. Fik du brugt din rabatkode, du kan stadig nå at bruge den, som er velkommen. Brug den her i dag, bla bla bla. Lidt tilbud der igen. Og så tager vi lige den sidste her. Det er jo virkelig bare en kopi af nummer 1. En kopi af kopi. Og... sidste chance er din rabatkode til shoppen. Koden er velkommen. Klik her og brug din rabat. Og der er den så blevet gul. Og det er jo selvfølgelig fordi, at den her gule farve får folk lidt frem i bussen. Okay, så langt, så godt. Det er det ene scenarie. Det er i hvert fald et sted, hvor den virkelig kan komme til at sparke røv, hvis man kan sige det sådan. Der er altså et godt sted at bruge en rabatkode her. Lad os prøve at kigge på de andre flows herude engang. Der er et flow mere, som jeg lige synes, vi skal kaste os over. Og det er jo selvfølgelig den her tabku. Tak skal du have. Der er lang vej hjem her. Vi skal helt herud. Vi har noget, der hedder... lad os se, om vi kan finde den her. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har kaldt den. Om jeg har kaldt den det? Nej, det har jeg ikke. Den hedder Abandoned Cart. Den har faktisk ikke givet noget som helst i omsætning her den sidste par dage. Nå, det var da træls. Det er lidt ærgerligt, når man sidder her og tænker, her har vi sådan en case. Men den har så ikke givet noget her. Det er jo så, hvad det er. Normalt så kan man sige, sådan en kampagnetype, den her burde give noget. Det skal jeg måske lige have tjekket op på, hvorfor den ikke har givet noget. Måske er der slet ikke blevet sendt nogle mails. Prøv at se. Vis statistik. Og den er blevet sendt. Der er også blevet sendt nogle mails her. Men det er der også blevet lavet ordre. De er bare ikke blevet lagt sammen. Jeg kunne heller ikke forstå det. Altså, den har placeret den her Abandoned Cart Mail 1. Den har lavet 3.390 kroner i omsætning. Det er lige højt, alt småt i omsætning. Og så kommer der en mail 2, som så ingenting har givet i omsætning. Og det er jo et eller andet sted fair nok. Lad os prøve lige at lige holde tungen lige i munden. Hop lige over på tavlen, fordi tabkur, hvornår man sender den, hvornår man ikke sender den, det er lidt vigtigt, vi lige forstyrrer den del også. Det kan vi hurtigt klare. Det kræver heldigvis ikke så meget. Nu skal vi se en gang. Godt. Jeg synes, at Allan havde et spørgsmål. Det vender jeg lige tilbage til ham lidt, Allan. Tænker lige, vi tager den her tabkur. Okay, tabkur. Meget, meget simpelt, hvis man er vant til at arbejde den der. Der kommer en person ind på din shop. De putter et eller andet i kurven. Og så forlader de sådan set websitet uden at handle på shoppen. Og det er rigtig irriterende. Det man så kan gøre her, det er, at man kan sende en e-mail. Og der sender jeg jo så her i det her case-tilfælde her også to e-mails. For den første, den ryger afsted efter 2 timer med det indhold, der er i kurven. Sådan der. Det, der så også er i det, jeg har gjort her, det er, at jeg i min tabkur-mail også har lagt en rabatkode. Så der er min rabatkode brugt igen. Så går der 20 timer, så sender jeg min mail nummer 2, og den indeholder selvfølgelig også min rabatkode. Hvornår må man sende den her tabkur? Det må man kun, hvis folk har tegnet op til dit nyhedsbrev. Hvis de ikke er medlemmer af dit nyhedsbrev, må du ikke sende en tabkur. Hvis du bruger Klaviyo, så kan du slet ikke sende den, uden at de er medlemmer. Og Hey Loyalty kan du heller ikke, og MailChimp kan du heller ikke. Men i Shopify, jeg ved ikke, om indstillingen er der stadigvæk, men der var en indstilling på et tidspunkt, der hed med noget med tabkur, eller Abandoned Basket, og den kunne man faktisk sende, selvom folk de ikke har accepteret at modtage nyhedsbrev. Det må man simpelthen ikke gøre. Det må man gerne i nogle lande, det må man ikke i Danmark. Gør du det i Danmark, så står du til en monsterbøde, så sørg for, at du har en permission til at sende den her mail.
Ellers så kan du virkelig få ørerne i hakkemaskinen der, det skal du i hvert fald ikke gøre. Det går kun lige meget, meget dyrt. Nå, jeg kunne se, at Allan har et spørgsmål her. Han skriver her, jamen, der er et spørgsmål, det går for sådan her. Jamen, hvis man kan bruge en rabatkode uden at være til med et nyhedsbrev, så kan du ikke sende flere mails til. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er også ligeglad. Jeg må erkende, jeg er ligeglad. Jeg ved godt, at det er lidt det her med, skal folk være tilmeldt med nyhedsbrev for at kunne bruge en rabatkode? Nej, det synes jeg egentlig ikke, de skal. Jeg er egentlig mere interesseret i at få ordren, og det kan det godt være, at de har snydt, men det er mig, der kommer til at få ordren. Og hvis jeg ikke er i stand til at tjene penge på min ordre, hvor jeg giver 10% i rabat, så er det fordi, jeg har sat en rabatkode for højt, eller anlagt en forkert strategi, eller ikke har tænkt mig ordentligt om. Fordi jeg er villig til at give 10% i rabat, hvis jeg kan få alle i Danmark til at komme ind på min webshop og handle hos mig, ved at snyde, ved at få en rabatkode på 10% af deres nabo, så ved jeg godt, hvem der går glad for bordet, og jeg er ligeglad med, at jeg ikke kan sende dem en mail mere bagefter. Det er sådan bare min holdning. Men jeg kan godt se problemet. Jeg forstår det godt, men det er jeg sådan set lidt ligeglad med. Og så skriver René her, at jeg vil gerne booke dig en tid om en måneds tid ved dig igen, så skal jeg komme med så kan vi teste alle dine rabatkoder. Det må du meget gerne, René. Super fedt. René vil faktisk gerne book mig til at sætte hans rabatkode op. Synes jeg er super fedt. Du er selvfølgelig hjertelig velkommen til det, René. Tak for input her. Det er altid rart, der er nogen, der har lyst til sådan noget. Det er jo tabt kur. Jeg synes da lige, skal vi ikke lige se mailen? Vi skal lige se, hvordan mailen ser ud. Vi kan lige prøve at trykke her på editere mailen, så kan vi lige prøve at se, hvordan sådan en rabatkode, den kan se ud. Eller hvordan den ser ud her. Den står her, vi har gemt din kode til dig, og så står der, vi har lige fundet en rabatkode til dig på 10%. Brug koden spar nu, spar 10 nu. Og her der er det så sådan, at den vare, man har, bliver fyldt ind i kurven, og der er en total hernede under på, i forhold til summen. Og så har man tilbage til kurven, skulle der have spørgsmål, kan du kontakte kundeservice, bla bla bla. Og så er der lidt flere produkter hernede under til inspiration. Den her mail bliver altså sendt stort set, eller ikke stort set med det samme, det gør den jo ikke. Der går lige 2 timer, før den mail bliver hugget afsted. Og så mail nummer 2, sidste chance, du kan stadigvæk nå at få din vare. Og så har vi dem hernede under, og det samme en gang til. Og så er det faktisk nærmest en gentagelse med rabatten hernede på de 10%, og spare 10% på alle kurven. Så er den ligesom på plads. Den sidste måde at bruge de her flows på, sådan lidt aggressivt i forhold til at bruge rabat, det er det, der hedder en browse abandonment. Og den er meget, meget simpel. Det er super hurtigt flow. Det kan jeg jo op for sådan, den knap der. Tak skal du have. Så går jeg hele vejen igennem. Se, den er super, super nem, fordi den er hurtigt forklaret, så den tager vi lige her. Kan vi godt se hernede? Kan vi godt. Browse abandonment. Det er en kan man sige, en mailtype, som hvis den ikke bliver brugt sådan en lille smule med omhu, så kan den godt virke meget aggressiv, og faktisk så kan den virke irriterende for folk, når de ser den. Så derfor er det vigtigt, at man lige tænker sig lidt om her. Det, der er i den her browse abandonment flow, det er, at der kommer en person ind på dit site, og vedkommende surfer simpelthen bare rundt på, for eksempel på en kategori, og ser måske også et produkt. Så jeg ved godt, det er frygteligt skrevet. Det er ligegyldigt. De går ind på en kategori, de ser på et produkt, og så forlader de sitet. Det er rigtig ærgerligt. Det, man gør her, det er, at vi har ikke puttet noget i kurven, så kan det ikke være en loss, så kan det ikke være en tabt kurve. Men det, vi kan gøre, det er, at vi kan sende den her browser abandonment mail. Vi samler simpelthen op i forhold til, hvad det er. Det skulle være B, det der. Browse abandonment mail. BA, British Airways, browse abandonment. Den mail her, den indeholder så de produkter, eller det produkt, som folk har kigget på, lidt fra den kategori, de har surfet rundt i. Og så kan vi ligesom sende sådan en slags inspirationsmail til dem på baggrund af det besøg, de har været på. Nu er det sådan, at den her kan være ekstremt aggressiv, det her flowtype her. Det er vigtigt, at man ikke sådan råspammer folk for sindssygt med det her. Så jeg plejer gerne at sige, jamen en spærretid her på 7 dage, det plejer at være meget passende. Sådan, så hvis du har haft den her, fået den her mail her inden for de sidste 7 dage, så kan du få den igen, fordi ellers bliver man irriteret og træt af at besøge et site, hvis man hele tiden får en mail derfra. Det var super populært, lige da det kom frem, der blev man bare bombarderet med mails. Jeg kan godt se det ud fra sådan marketingmæssigt drøm om, bare altid at ramme folk igen, men det er også, man skal også lige huske, det er jo også noget med, at folk, de skal jo helst ikke blive spammet, så bliver de trætte af en. Men det her med, at man lige sender en mail ved 7. dag, det er fint nok med de her browser band, men i, kan man sige, det er sådan off-season, in-season, hvis du har
for eksempel en tøjbutik online, så jul jo klart et sted, hvor der virkelig kan blive solgt noget, så kan man måske sætte ned på 3 dage, fordi der er folk godt klar, og så er der altså nu, der købes julegaver, så der er måske lidt sådan en sense of urgency over det, så der kan måske godt tillade sig at sende den hver 3. dag, i stedet for hver 7. dag. Men det er sådan den her, der kan man også sende rabatkode med, og det er et super simpelt design. Det ligner faktisk den anden, der er ikke så meget i det. Det er stort set det samme som før, faktisk. Vi kan lige prøve at tage den en gang, sådan jeg hopper tilbage her. Og så kan vi lige ryge tilbage til den, der hedder Browser Band, men standard, den ligger her. Vi lige prøve at se en gang her. Har den givet noget omsætning? Ja, lidt. Den har givet lidt. Den er de sidste 30 dage her, der er den, der givet 1.570 kroner omsætning. Det er fint nok. Det er jo penge, den laver, mens jeg ligger og sover i princippet. Det er jo ikke noget, jeg arbejder for. Det er jo noget, den her, den selv gør. Når det første er sat op, skal jeg ikke røre ved det. Så på den måde, der står den bare og kører pengene igennem. Og der har vi så hernede, husk, rabatkode 10%, der står der. Du er jo medlem, og det har sin fordel, smiley. Og så har vi her noget, du måske også godt kan lide, nogle varer, der så er blevet hældt ind nedenunder. Det er sådan set de 3 flows, hvor man kan sige, det er helt oplagt at bruge en rabatkode her. Og det er jo sådan, nogen vil måske synes, jeg skal ikke give rabat hver gang, folk putter noget i kurven, fordi så putter de bare noget i kurven og forlader sejt, og så får de rabat, og så handler de. Ja, det gør de. Jeg er ligeglad, fordi, det må jeg sige, når jeg tænker på, hvor mange penge man bruger på markedsføring, på Facebook, på Instagram, på TikTok, på Google Ads, på sin SEO-ekspert, hvis man har sådan en, på software til at tjekke sin SEO, på sit AI-grej til at lave tekster, på sin webshops hosting-platform, på alle mulige mærkelige steder, abonnementer til det ene og abonnementer til det andet, så er jeg altså lidt derhen, hvor man kan sige, hvis jeg kan skabe 10%, hvis jeg kan give en rabatkode på 10%, eller 5%, 8%, kan få folk til at komme tilbage til mig, og ikke handle hos min konkurrent, så er det altså det værd. Fordi jeg ved, at den besøgende er meget, meget dyrere for mig, end de der 10%, jeg giver rabat i sidste ende. Hvis jeg kan øge min konvertering med bare 1%, og jeg før havde 2%, så har jeg lagt 50% oven i min omsætning. Jeg har set webshops, som har konverteringer, meget, meget højere konverteringer, det er helt sindssygt. Efter man har implementeret alle de her rabatøvelser her, fordi folk, de bliver klistret fast i det, de kommer tilbage til det her site, og de begynder bare at handle igen og igen. Og det kan vi selvfølgelig lige prøve at vende lidt tilbage til her. Hvad er klokken ved at blive? Ah, vi har god tid. Så skal vi lige prøve at se en gang. Nu har vi kigget på flows. Og nu bliver det sådan meget kontroversielt. Jeg kan se, der er lige et par spørgsmål her. Jeg synes, det er meget fedt. Jamen, der er nogen, der snakker sammen. Det må de gerne. Og hvis man laver en annonce på den, kommer den op. Og som reklame på YouTube, Google osv. Nå, men det er fint, at folk snakker sammen. Det er skide godt. Bare chat løs, hvis der er spørgsmål til mig. Så skriv lige Jakob spørgsmålstegn. Skal jeg nok lige følge op på det. Godt, der er lige i chatten. Det er dejligt. Nå, kaffe. Pop-ups. Jeg elsker pop-ups. Pop-ups kan en hel masse. Nu fik vi lige det her med tilmelding til nyhedsbrevet før, og det her med gamification versus pop-up. Pop-ups har vi set, nu vil godt vise jer en gamification-platform, som jeg selv er helt fjollet med. Jeg har været før og set det her før. Han har sagt, hvis I er til min udsendelse, så kender I godt, at jeg er sådan ret pænt vild med det her Wheelio. Wheelio er en meget billig platform, relativt, og den virker rigtig, rigtig godt. Hvis vi kigger på pricing på det her, så er man altså i gang per måned for noget, der hedder $15, så har man op til 30.000 visninger. Det er faktisk relativt mange visninger. Man kan så også prøve det gratis i en kort periode, og det er 7 dage, og så har man hurtigt fundet ud af, om det her det kommer til at virke eller ikke kommer til at virke. Det, der er fedt ved den her platform, det er også dem hernede. Someone from Flurry just won a 20% off coupon, og det er sådan lidt nogle ting, der dukker frem på sitet. Det kan man slå til og fra igen, hvor aggressiv vil du være. Men det er sådan en lille reminder, der lige kan få folk til rent faktisk at deltage i spillet. Lad os prøve at kigge på spillet en gang. Jeg kan jo så trykke herovre på mit gavekort over, og så skal jeg udfylde min e-mail. Der er sådan noget gjort det henne så mange gange, så jeg kan ikke få lov til det mere. Der er også en agree to terms and privacy policy osv. Og så kan man udfylde min e-mailadressen, og så kan man klikke try to log, og så er vi i gang. Så det synes jeg er meget fint. Hvis vi kigger på den, der ligger på t-shirten.dk, så er det sådan, at der inden for de sidste 7 dage har været en konvertering her på 4%. Det er jeg sådan set rigtig fint tilfreds med. Den er blevet vist 1.765 gange, og det vil sige, at
Den er blevet ignoreret, og der er nogen, der har tilmeldt sig osv., men ud af det hele der er der kommet 77 e-mailadresser inden for de sidste 7 dage, som har tilmeldt sig. Nyhedsbrevet, eller kan man sige, databasen, medlemsklubben hos t-shirten.dk, dem kan altså ramme på en e-mail. Samlet har den her været vist knap 63.635 gange, samlet 3.662 e-mailadresser, 5% konverteringer, der er godt 30.000 ud af dem alle sammen, der har ignoreret den, simpelthen bare valgt at kigge på den og lukke den ned, så den væk. Men det har faktisk vist sig at fungere rigtig, rigtig fint. Og det er en del af det her med at samle op, når folk rammer sitet, så har man selvfølgelig også pop-up'en. Skal der være billede i en pop-up? Skal der ikke være billede i en pop-up? Boom. Det er jo et godt spørgsmål. Man kan sige, jeg har det sådan, at hvis man kan styre pop-ups, hvor de rammer op henne. Hvis man har en pop-up, den skal ramme på, kan man sige, på ens website, og så vil jeg lave en til mobiltelefonen, som er uden billede, og så kan jeg godt finde på at lave en med billede til desktop-tablet, fordi der er bedre plads til at eksponere billedet. Det kan godt blive meget småt og meget klemt og lidt for meget information og vrøvl på sådan en lille, kan man sige, skærm, som sådan en mobil den har. Det er, der er altså ikke ret meget plads. Så uden billede på mobiltelefonen, det andet kan man eksperimentere, om man har billede på eller ikke har billede på. Jeg har egentlig fundet, teoretisk set, så skulle det fungere bedre med et billede. Nogle mener, det fungerer bedre med et billede. Jeg har bare ikke rigtig kunne se, hvad der har fungeret bedst. Nogle bruger baggrundsbilledet. Det fungerer rigtig godt på Hemmingsen Kids, faktisk. Der er baggrundsbilledet bagved. Det har ligesom vist sig, at det skulle til. Og det er meget forskelligt. Det er bare at teste sig frem med tingene, og så når man ud i noget, hvor det virker rigtig fint. Men det er tilmelding. Det er den initiale tilmelding. Og den er jo ikke fordi, at den er sådan videre voldsomt pågørende og noget nyt i alt det her. Der er 2 pop-up-typer, som jeg godt viser, faktisk 3, som jeg lige vil skitere op på tavlen, og så tænker jeg lige at vise dem herovre bagefter resultatet på dem. Det kan faktisk være ret vildt. Anders stillede et spørgsmål. Hvordan kan man lave en annonce, så den kommer op som en reklame på YouTube eller ligger øverst på Google? Hvordan man kan lave en annonce? Ja, det er et godt spørgsmål. Tak, fordi René er super godt. Allan hedder det. Godt, Allan. Allan, der var du hurtigt. Tak, Allan. Allan har skrevet, at Anders har et spørgsmål. Anders, dit spørgsmål er rigtig godt. Du skriver her, hvordan laver man en annonce, så den kommer op som en reklame på YouTube eller øverst oppe på Google? Det gør man igennem Google Ads. Og jeg kan ikke rigtig vise det her, fordi det er sådan lidt ud over emnet, men jeg vil godt lige hurtigt vise dig, sådan du kan i hvert fald sige, så er du i hvert fald hjulpet godt på vej, og så vil jeg sige, gå ind og tjek nogle af alle de andre videoer, jeg har lavet her bagefter, som omhandler omkring Google Ads og det at sætte kampagne op der. Jeg kan ikke rigtig vise det her i dag. Men det du gør, det er, at du går ind på ads.google.com, og herinde der kan du oprette en konto og få gang i det. Og det er faktisk sådan, lige nu, der er det sådan, at man ikke er reklameret på YouTube, eller på YouTube eller Facebook, eller hold nu kæft, ikke Facebook, bla bla bla. Hvis man ikke er reklameret på YouTube før eller i Google Ads universet, det er sådan, at Google Ads, der får du også reklamer ind på YouTube. Det kan man vælge til derinde og vælge til og fra, som man nu har lyst til. Hvis du ikke har haft en konto før, så kan man få en kredit. Krediten er, at den fungerer på den måde, at når du har brugt 3.000 kroner, så vil du få 3.000 kroner i annoncekredit. Forstået på den måde, at de første 3.000 kroner, du bruger, der får du for 6.000 kroner annoncer. Det kan man kun gøre én gang på et website for én konto, på et CVR-nummer, så er det overstået, men muligheden er der. Så det er et rigtig godt sted at starte. Og hvis du gerne vil have hjælp til det, Anders, så er der selvfølgelig en mulighed for at gå ind på morningshow.dk, så kan du se, at det er også en service, som jeg kan hjælpe dig med. Men nok om det. Men tak for spørgsmålet, jeg synes, det er rigtig fint. De 3 typer pop-ups, dem tager vi lige. Ja, lad os kaste os over på kamera 4, som den hedder. Sådan der. Yes. Godt. Det er rart, når jeg får lov til at bevæge mig lidt i dag. Det er dejligt. 3 pop-up-typer, som virkelig skiller vandene. Og det gør det, fordi at lige pludselig er det ikke noget krav, at man skal aflevere sin e-mailadresse. Nu er jeg bare interesseret i at konverteringsoptimere, altså få så meget igennem som muligt på min webshop, ved at give folk en rabat, simpelthen holde et skilt op for dem, hvor der står goddag. Mit navn det er Jacob Blæsberg, jeg har et godt tilbud til dig, så kom med 2 puder og en dyne for 165 kroner og 10% rabat. Overdrevet. Jeg tror, du forstår, hvad jeg mener. Jeg har ikke noget krav om, at de afleverer noget til mig. Jeg giver bare en rabat. Godt. Den første rabattype, der er i det, det første flow, hvis man kan sige det sådan, det er, at vi har en person,
som kommer ind på sitet. Vedkommende rammer den første pop-up mulighed her med tilmeld. Og efter at have overvejet det i godt og vel et halvt nanosekund, så sker der det, at personen her siger nej tak. De vil ikke sige ja tak til at få den her tilmelding og dermed få rabatten. Nå, det er der ikke noget, jeg kan ved. Jeg arbejder ufortrødent videre i min webshop. Det, der sker, forhåbentlig sker, det er, at personen her kommer over til kurv. Og der var faktisk lige en fejl på mit site før, eller lige en live-forsendelse. Det er meget fedt med lige en live-forsendelse, for man retter sådan nogle ting til. Det, der sker herinde, det er faktisk, at så kommer der sørme en pop-up frem, hvor det eneste vedkommende skal gøre for at få rabat på de ting, der er i kurven, det er at klikke på en knap. Når vedkommende så har klikket på en knap, så ryger de tilbage til kurven, og så rabatten på magisk vis trukket fra, og så kan de ellers bare betale. Og jeg skal nok komme tilbage til, hvad der var for en fejl, jeg havde lavet på websitet. Det siger i mit setup før. Det er ret tydeligt faktisk, når man ved det. Det var dumt. Men nu er det rettet, og jeg håber, det bliver bedre. Er det ikke sådan, man skal sige? Godt. Så det er scenarie nummer et. Det vil sige, her får jeg faktisk ikke nogen tilmelding til nyhedsbrevet. Vedkommende siger nej tak. Det er en ikke medlem, der rammer min kursside, der kommer pop-up frem. De får en rabat. De kan betale. Godt. Så er der flow nummer to. Det er ham, vi godt kan lide. Han bliver grøn i dag. Eller hun gør, ham gør, den gør, personen gør. Sådan skal det jo hedde. Personen her kommer ind på sitet. Vedkommende er faktisk allerede medlem af sitet. Det vil sige, vedkommende er medlem af kundeklubben. Så ryger de ind på en side her, hvor der står, hvor der kommer sådan en lille pop-up frem. For det eneste, de skal gøre for at få en rabat, det er at trykke på en knap. Lidt ligesom vi så på perleshoppen.dk med pop-up'en. Her skal de bare ikke udfylde deres e-mailadresse. Jeg kender dem godt i forvejen. Det er en loyalitetsrabat. Velkommen tilbage. Vi er rigtig glade for at se dig i vores butik igen. Som en af de færreste kunder her i butikken, så får du skam også en rabat på 10%. Så det eneste, de skal gøre, det er, at de skal trykke på rabatten. Om de gør det eller ej, er jeg sådan set i det setup her fuldstændig ligeglad med. Men de får en mulighed for at få en rabatkode her. Okay, nu sker der så det forhåbentlig, at de ryger over i kurven. Så sker der sørge med det igen, at der kommer en rabatkodeknap frem. Når de trykker på den, så bliver det redirected, og rabatten bliver trukket fra automatisk. Og igen håber på, at de vil betale. Så det er faktisk de tre pop-ups, som jeg kører med i webshoppen på t-shirten.dk, som der ikke er noget krav til, at man skal tilmelde sig et nyhedsbrev for at blive medlem af kundeklubben for at kunne få den her rabat. I første tilfælde, der er det sådan, de siger nej tak, de gider ikke tilmelde sig, de rammer kurven, de får nu en pop-up, de kan trykke på en knap, rabatten bliver trukket fra, forhåbentlig betaler de. De sidste to pop-ups, det er, at folk kommer tilbage til webshoppen, de kan få en rabat, fordi de er loyale kunder, de trykker på nej tak på den her, det er der faktisk mange, der gør, det er skræmmende nok, der er faktisk mange, der vælger den her fra. Til gengæld, så er der rigtig mange, der vælger den her til, og det giver altså en loyalitet, som er nem og enkel at styre i forhold til, hvordan man skal have sin pop-up-strategi på plads for at få flest muligt igennem fra kursiden til ja tak, de har betalt i din webshop-side. Jeg har haft den her diskussion med rigtig mange mennesker, som siger, og indehaver, som siger, jamen, når folk har puttet en vare i kurven, så er det vel fordi, de vil købe den. Hvorfor skal jeg så give dem en rabat? Det er jo selvfølgelig et godt argument. Men argumentet den anden vej er så, hvorfor er det så, at alle, der rammer din kur, ikke ender med at lave en ordre i din webshop? Jamen, det er måske fordi, de bliver forstyrret, eller de lige kommer til, at de skal noget andet, eller der er meget galt med det ene eller andet, og der kan være mange undskyldninger for det. Det kan der. Men hvis du giver folk en grund til, at de skal gennemføre ordren lige nu, og ikke bare bruge din kursside som en ønskeliste, men som rent faktisk en kur, jamen, så giver det faktisk dig selv en større mulighed for at få konverteringen op. Og det er selvfølgelig her, når man implementerer de her to øvelser her, at man lige skal tjekke sine data, inden man går i gang, og så tjekke sine data, efter man har kørt en periode, for at se, om det rent faktisk giver en øget konvertering i webshoppen. Det vil give en øget konvertering i webshoppen. Spørgsmålet er, om det kan betale sig for dig at gøre det. Og det kan man kun regne på, hvis man har talt før og efter. Ellers så sidder man og gætter, og det er ikke meningen med det her. Man skal ikke gætte det her, for det er ret. Man kan selvfølgelig sige, altså, jeg ved, at konverteringen stiger. Jeg ved, at man kommer til at sælge mere, hvis man gør det her. Det er uomtvisteligt, sådan er det.
Spørgsmålet er så, om det kan betale sig, men det kan man kun se på bundlinjen. Og det afhænger af produktindkøber, en masse ting og sager, sådan noget, masse blad og blad, det gider vi ikke snakke om her. Men faktum er, styr på data før, test af, sammenlign de to pøver. Er bundlinjen blevet større, så skal man bare køre på med det her. Jeg har fundet ud af, at på t-shirten spiller det max, så der kører det. Lige prøv at se det i praksis en gang. Godt. Okay, er der kommet flere spørgsmål i mellemtiden? Jakob, koster Google Ads penge? Ja, Anders, Google Ads, det koster rigtig mange penge, hvis man ikke bruger det rigtigt. Det er en lang historie, men Google Ads koster penge. Det gør det. Yes. Allan har også svaret. Tak for det, Allan. Okay, godt. Lad os prøve noget af de der pop-ups. Lad os prøve at kigge på dem en gang. Vi har dem her. Vi kaster os over pop-ups med det samme. Og det var den, hvor der var en fejl i os. Jeg havde lavet en fejl med den her pop-up her, som jeg faktisk gerne lige vil kort kommentere på. Det er den her, der hedder ikon ikke medlemmer. Den har en konvertering, og nu siger jeg kun på 14,9%. Og grunden til, at den havde... Så hold da op. Vi gør bare sådan der. Det er lige meget kort af fuld. Det gider jeg ikke se på. Jeg skifter lige kort. Det tager lige halv sekund. Vi kan sagtens køre videre alligevel. Det er ikke sådan, at kortet her bliver brugt til noget, men jeg synes, at det er irriterende, at vi skal sidde og kigge på den der historie, der med, at kortet det er fyldt. Vi kan bare blive rundt på de her to, nemlig. Sådan der. Sådan. Så er kortet ikke fuldt igen. Det kan man bare se. Sådan der. Det er fordi, hvis den ikke optager, så går kameraet ud undervejs. Men den kan holde sig en halv time, og det kommer det ikke til at tage. Jeg beklager. Det er et lille teknisk uheld. Vi er tilbage. Vi har sort skærm i 3 sekunder. Sådan er det jo. Jakob, men nu er der så lige et spørgsmål herovre fra Allan, der skriver, Jakob, men kommer din pop-up op først, når man forsøger at forlade siden? Nej, det gør den ikke. Den kommer faktisk på lige med det samme. Eller det gør den ikke. Der går lige mellem 3 og 5 sekunder, så skal man kaste pop-upen. Det er ikke en exit pop-up. Det er en pop-up, der kommer, når man låter siden. Og det, jeg havde lavet fejl her, det var, nu står der godt nok, den virker excellent på 14,9%. Det, jeg var kommet til at gøre med den pop-up her, det var, at den kom med det samme, når folk de ramte kursen. Det vil sige, så var den der med det samme. Og det bliver for meget. Folk skal lige nå at registrere kursen, man skal lige nå at load op. Så det der med lige lave en forsinkelse på en 3-5 sekunder, det er faktisk afgørende for, hvor godt den fungerer. Og nu kan man sige, at her står der så det 41%. Mærkeligt. Det giver ikke nogen mening. Der er meget med det. Ej, det er det ikke her. Form submitting rate. Nej. Nå. Det giver ikke nogen mening der. By hour så. Giver det nogen mening? Nej, det giver ikke nogen mening. By day? Nej. Nå, det er åbenbart 41%. Det forstår jeg ikke helt, fordi herude der står der faktisk 14%. Når man så åbner den der, så står der faktisk her 41%. Nå, men så er den jo god nok. Men nå, jamen, så er det ikke så slemt, som jeg regnede med. Nå, det kan være det over flere dage. Men det handler om her, det er, at man inde under her, der havde jeg sat den sådan, at den blev shown immediately. Nu er den based on rules, og så venter jeg lige 3 sekunder. Det giver normaltvis en større effekt. Men data er bare underlig. Og der er altså et eller andet klæbio her, der er sådan lidt, men det bliver altså vist med det samme. Det er for hurtigt. Den skal lige vente de der 3 sekunder. Normalt giver det bedre resultat. 41% er også godt, den kan faktisk godt komme højere op. Det, der står her, der er at spare 10% på kurven automatisk. Klik jeg for rabat. Ellers tak, jeg betaler fuld pris. Det er lukkeknappen. Ingen tilmelding, blot en rabat til dig. Det her, det er jo super provokerende, men det er også med til at folk til at klikke, og det er med til at, kan man sige, kode folk til at sige, ellers tak, jeg betaler fuld pris. Hvem i alverden vil betale fuld pris? Men i det øjeblik, jeg har sagt til dig, vil du have en rabat, eller vil du betale fuld pris, så snakker jeg allerede om, at du skal til at betale. Fordi det er derfor, du er kommet i kuren. Det er ikke for at kigge på varerne, det er fordi, nu skal du købe noget. Og jeg fortæller dig her indirekte, at du er her for at købe det. Hvis du klikker der, så får du altså rabat nu. Hvis du betaler fuld pris, så kan du også godt gøre det. Du kommer til at betale alligevel, så du kan lige så godt vælge at få rabatten og gennemføre ordren. Og det er sådan nogle små bitte nudging ting, der gør, at folk, de får, altså, sitet får en højere konverteringsrate. Det var den der ikke medlemmer. Så lad os prøve at kigge på nogle af de andre der. Jeg synes måske, det er sådan lidt spøjs med det data der. Det kan faktisk godt irritere mig lidt. Nå, det er der ikke så meget at gøre ved. Det er jo nogle gange sådan der. Er der flere spørgsmål? Nej, det er der ikke. Så er der her i den der ikon for medlemmer.
Der er 53%. Nu er jeg spændt på sådan en. Så står den her på 68. Ah, det ved jeg godt, hvorfor. Det er fordi, jeg ved, at det er garanteret på 30 dage, og det andet, der er det på, på 7 dage. Nu skal vi lige prøve at kigge en gang. Skal vi kigge en gang? Det her, det er muligvis 30 dages data. Det her inde under, det er garanteret de sidste 7 dage. Det vil heller ikke give nogen mening. Nå, det er jo så, hvad det er. Men her, her kan jeg også godt se, at der bliver sendt nyhedsbrev ud her den 18. Og det er jo klart, så er der flere folk, der har været i kuren. Sådan hænger det sammen. Formen her ser ud, som den gør her. Det er faktisk præcis det samme som det andet. Tilbuds bare 10% på alle kurer automatisk. Klik her for rabat, bla bla bla. Ingen tilmelding, du er allerede medlem. Derfor får du rabatten. Og det er selvfølgelig også rigtigt, at man får rabatten, fordi man er medlem. Fordi det er ikke den samme rabatkode. Det er faktisk en anden rabatkode, men det er stadigvæk 10% i rabat. Så det er sådan set ikke en sandhed med modifikationer. Det er faktisk rigtigt. Så sådan hænger det sammen. Den sidste pop-up, inden jeg kommer til min sidste måde at bruge rabatkode på, den vil jeg godt lige vise her. Hold op, bare vi snakker meget rabat i dag. Det er helt crazy. Men så har jeg altså også fået den helt store rabattur. Det er den her kampagne til medlemmer. Og den har sådan lidt lavere konvertering her. 11 eller 13,85%. Og det synes jeg også rigtigt nok. Man kan også godt se her, når man sender nyhedsbrev ud, at så kommer der bare flere, kan man sige, genbesøg for medlemmer. De dukker simpelthen op noget mere. Der var en nyhedsbrev her den 18, så det hænger godt sammen. Så jeg trykker på edit en gang. Lige editere formen en gang, så vi kan se på den. Det er den her, den der dukker op, lige snart man rammer siden. Når man så klikker på den her knap, det er der det eneste, der sådan set sker, det er, at man får, skal vi se en gang her, klikke på knappen, så får man sådan set, så bliver man sådan set sendt tilbage til den URL, man allerede er på i forvejen, men så rabatten bare trukket fra. Den bliver simpelthen gemt på browseren, på første part cookie'en, og så er rabatten automatisk trukket fra, når man rammer kuren. Og så får man også den anden pop-up her, fundet ud af det der med, at det ikke engang nok. Folk, de tror ikke, de har fået rabat, for de kan se det. Så det der med, at de lige kommer over i kuren og klikker på den igen, lige får det bekræftet, jamen, den trækker ikke fra to gange. Den kun bruger koden én gang, og så er rabatten trukket fra derovre. Og så får folk altså bare købt noget. Det var sådan set alle de, kan man sige på selve sitet og i flowsene rabatkode muligheder, som jeg er kommet frem til, at jeg kan bruge, og som jeg har brugt alle sammen på t-shirten. Der er en tilbage. Og den kommer her. Fordi at, hvordan skal jeg nu få folk til at blive hængende på min nyhedsbrev? Ja, det giver jo næsten sig selv. Et eller andet sted, så har jeg næsten sagt det her. Når man modtager et nyhedsbrev fra, når man bliver medlem af, nu kalder jeg det nyhedsbrev, jeg hader at kalde det nyhedsbrev, men vi, også her i det her lukkede forum, vi kalder det nyhedsbrev. Når folk tilmelder sig det, så er det en kundeklub. Det er præcis det samme. Det er et spørgsmål om ord, men der er ingen, der tilmelder sig et nyhedsbrev. Alle vil gerne være medlem af en kundeklub. Just saying. Så når du laver din pop, så sørg for at kalde det for en kundeklub, VIP-klub eller andet smart. Det er federe end at blive medlem af en nyhedsbrev. Ikke? Godt så. Campaigns. Min nyhedsbrev ligger her. Lad os prøve at åbne et nyhedsbrev. Vi tager bare det her. Boom. Bummelum, bummelum, bummelum. View campaign. Den ser ud, som den gør her. Og lige præcis den her gang her, der er det sådan, at det faktisk er sådan lidt en rabatmail, der blev sendt afsted, hvor jeg har taget alle de varer, der var nedsat i webshoppen forvejen, og smidt ind her. Men det handler om her, det er, at rabatkoden er 10%. Spar nu, spar 10 nu. Og det er den, der bliver smidt ud, hver gang man modtager en e-mail. Vi kan også prøve at tage et andet eksempel. Vi kan tage den kampagne, der er blevet sendt afsted her til aften. Den har faktisk ikke genereret noget salg endnu. Det var jo sådan lidt ærgerligt. Det var altså være sjovt lige at have haft sendingen, der bare havde banket salg igennem. Men den kampagne, der er blevet sendt ud her i aften, den ser ud, som den gør her. Lige det, der mangler. Bum, bum, bum. Og så hernede i bunden, der har vi husk, spar 10% med koden. Spar nu gælder også nedsatte varer. Du er jo medlem, flueben, og det har sine fordele, smiley. Det her med at køle rabatkoden ind i mailen nede i bunden er en rigtig god idé. Det tvinger folk, tror jeg i hvert fald på, at folk de lige skal ned og kigge ned i bunden af den her mail her, så de lige kan se, okay, hvad var det nu lige det var. Den her mail er følt sådan en mailesmøde hver tirsdag, som ikke indeholder ret meget tekst, som er ret, kan vi sige, halvkedelig, som det nogle gange er her. Der er lige på nyheder med nogle skjorter hernede. Men ellers så det her alt sammen beroet på det, som folk har kigget på webshop inden for de sidste 5-8 dage, så er det de produkter, der dukker op her, eller de produkter, der bliver solgt flest af i webshop med øjeblikket, som ligger herinde. Nu roder jeg rimelig meget rundt i en webshop, så jeg får alle mulige forskellige produkter hele tiden. Men dem, man har været inde og kigge på i weekenden under køb, jamen dem får man lige placeret her i en tirsdagsmail.
Og dernede, det er sådan, nyheder på sitet. Men rabatkoden bliver brugt hernede, og det er bare den sidste måde at bruge en rabatkode på, som jeg har fået skrevet ned på mit stykke papir, og dermed er vi nået til vejs ende. Hold da op! Det var mange rabatkoder. Jeg håber, det var noget, I fandt interessant. Det er i hvert fald noget, der kan være med til at øge konverteringen på jeres webshop. Igen, man skal huske at tænke sig om, det vigtigste, når man går i gang med alt det her, hvis man ikke allerede er i gang, og hvis du allerede er i gang, så er det super fedt, så kan man sige, det er jo super fint. Det er at lægge mærke til, at man begynder at implementere de her ting, lige skrive nogle data ned, så man kan sammenholde før og efter, sådan så man ved, hvad der har givet eller ikke har givet. Og så er der jo tid til spørgsmålet. Jakob, men kommer din pop-up først op, når man forsøger at forlade siden, skriver Allan her, det tror jeg har svaret på. Nej, det gør den ikke. Det er ikke en exit pop-up, det er en pop-up, der kommer frem, så man rammer siden. Så tror jeg også, at jeg fik svaret på det spørgsmål. Nu er jeg vel sikker på, at jeg fik svaret på det. Er der andre spørgsmål? Nej, er der flere spørgsmål, kan jeg spørge her? Sådan. Så er det ved at være tiden. Så kan vi få svaret på dem nu her. Så tager vi dem lige. Endelig ikke holde jer tilbage, hvis I sidder med et spørgsmål omkring noget af alt det, vi har været igennem her i dag. Det har jo været lidt mange ting, kan man sige, som vi har fået pisket rundt i her til aften. Nu jeg skal lige vente til, fordi signalet her. Når jeg siger noget, så kommer det først ud til jer efter et par minutter, så vi er lige nødt til lige at træde lidt vande, kan man sige. Lige for ventet lidt på, at alle kan være med her. Sådan der. Det ser ud til, Jacob, hvordan konverterer dine tirsdagsmails normalt? Ja, så det er jo et godt spørgsmål. Man kan sige, min tirsdagsmail normalt. Lad os prøve at kigge på dem. Hvordan konverterer mine tirsdagsmails normalt? Lad os da bare tage kampagnen dernede af her. Der har vi en tirsdagsmail. Den har givet 523 kroner omsætning. Så er der en tirsdagsmail der. Den gav 0. Så er der en tirsdagsmail der. Den gav 1600 kroner omsætning. Så er der en tirsdagsmail der. Den gav 300 kroner omsætning. Og så videre. Så konverterer de utrolig godt. Nej, det gør de ikke rigtigt. Men de giver de der 300, 500, 800 kroner, nogle gange 1000 kroner i omsætning. Men det, der er interessant her, det er jo også, at det er jo en meget, meget nem mail for mig at sende. Jeg har lavet den stort set, så jeg bare kopierer den og sender den samme mail ud tirsdagen efter. Det kan være, at jeg lige ændrer titlen. Det kan være, at jeg lige flytter rundt på nogle varer eller nogle linjer ind i selve mailen. Og så kan det være, at jeg lige smider nogle nyheder ind nede i bunden. Men det tager mig måske maksimalt 10 minutter at lave den mail. Og det gør det ikke engang. Nogle gange så tager det 5 minutter, hvad er 5 minutter? Det tager mindre end 4 minutter og 37 sekunder at lave sådan en mail. For det er bare en klon at sende den ud til det segment, der hedder aktiv inden for de sidste 5 dage, uden at have købt inden for de sidste 5 dage. Tryk på send, afsted det går. Så på den måde er den super hurtig at sende afsted. Og det der også er i det, det er jo også, at selvom folk ikke køber, når de ser den her mail, så bliver de husket på, at der er noget, der hedder min webshop, og de kan komme ind i min webshop til hver en tid og købe nogle varer, sådan så det ikke kun er én mail om ugen, de får, men de er meget aktive, kan man sige. Dem, der klikker rundt, åbner mailsene, besøger websitet, er aktive på sitet uden at købe, de bliver husket på mindst 2 gange om ugen, at t-shirten.dk, den findes, og de er inde af dem, under forudsætning af selvfølgelig, at de er medlem af kundeklubben. Så i forhold til det med at kunne holde sit brand i live, så er det det værd. Noget andet er jo også, at der er en afsmittende effekt. Der er tabkur-mailen, og der er vores browser-bandment. Og tabkur-mail og browser-bandment virker bedst. Man kan sige det sådan, vi kan ikke være sikre på, at vi kan track folks adfærd altid. Fordi problemet er lidt med det her, det skal være en første part cookie, der er blevet ballade med alle mulige ting. Og tracking går hen og bliver en opgave, særligt hvis man ikke har server-side på. Nu er der server-side-tracking på t-shirten, hvor Klaby også er en del af det. Så jeg er sådan lidt ud over, nogle af problemerne har jeg løst. Men ikke dem alle sammen. Det er jo sådan, når jeg får smidt en mail afsted, så kan det godt være, at folk de klikker på mailen, kommer ind på websitet, forlader websitet, og den mail, der så ender med at lave konverteringen, det er måske en browser abandonment mail, eller det er en tabkur mail, som der ender med at lave omsætningen, fordi folk klikker på noget. Det er meget, meget nemmere for mig at holde mine data ved lige, når folk de får en mail, klikker på mailen og kommer ind på websitet og bladrer rundt, så får jeg samlet en masse data op over Klaviyo, som jeg senere kan bruge til at ramme dem igen med de produkter, som de har vist sig interesseret i. Og det fungerer alt sammen automatisk. Men hvis jeg kun sender én mail om ugen, så får jeg mindre data ind på personen, og så har jeg sværere ved at ramme vedkommende med præcis det budskab, de gerne vil have i de e-mails her. Det er der jo i det.
Har ikke noget med rabatkode at gøre. Om man vil kunne lave, nu spørger alle, altså, det er lige, vi gør, var færdig her med de her, hvad var det, hvor kom jeg fra? Nu fik jeg et spørgsmål mere. Nej, det var det her med. Mailsene her, det er jo sådan, at jeg bruger et produkt input, som beror på allerførst de data, som personen selv har, det vil sige de produkter, som folk har kigget på. De næste produkter, der bliver fyldt i e-mailen op i toppen altid, er de produkter, der lige nu bliver solgt flest af. Så på den måde, der har jeg altid en 3 eller 6 produkter i toppen af min mail, som er højaktuelle. Og så spørger Allan her, vil man kunne lave en sådan mail som et ugentligt flow? Ikke i Klaviyo, men du kan gøre det i Hey Loyalty. Der kan du lave det her en gentagende udsendelse. Og der kan du faktisk bare sætte en mail op, der bliver sendt afsted hver tirsdag til et givet segment. Segmentet er jo dynamisk, så vil mailen principielt bare kunne blive skudt afsted hver tirsdag, uden at overhovedet skal røre ved det. Jeg har ikke fundet funktionaliteten i Klaviyo endnu. Jeg tror ikke, de har den. Så havde jeg nok fundet den. Hvis der er en eller anden, der har et tip til det, så er det altid. Men jeg mener ikke, det kan lade sig gøre i Klaviyo, og det tager altså ikke ret lang tid at lave det. Så ja, godt spørgsmål. Jeg håber, svaret kunne bruges til noget. Desværre nej, i Hey Loyalty, dansk stykke e-mail software, kan det godt lade sig gøre. Yes, det er så fint. Ja, men hvis det var, det var dagens spørgsmål, så vil jeg sige mange tak for en meget, meget levende chat i dag. Det er vildt fedt, når folk de har nogle gode spørgsmål ud. Hvis det er sådan, at du har set udsendelsen her efter, at den har været live, at du har set den i en optaget version. Det er det jo altid. Du kan bare se den på YouTube eller se den på Facebook. Så er du velkommen til alligevel lige at droppe en kommentar ned under videoen og stille et spørgsmål eller andet. Så skal jeg selvfølgelig nok vende tilbage til dig bagefter. Ingen problem i det. Det kunne være, at du ikke har set den live, for ikke har haft mulighed for at stille dit spørgsmål her. Allan han skriver her, at det ikke bare et almindeligt flow, den her gentagende flow. Nej, det er det jo ikke helt, fordi den skal jo så laves i forhold til et segment. Det kan ikke lade sig gøre i Klaviyo, desværre. Der er ikke nogen gentagelse udsendelse. Der er ikke nogen gentagende udsendelsesknap i Klaviyo, og man kan ikke lave det på nogen smart måde. Den hurtigste måde, det er at trykke på klon, trykke på send. Det er den absolut hurtigste måde at gøre det på. Yes. Jeg håber, det var svaret, Allan. Ellers så send mig en mail. Send mig en mail på info@morningshow.dk. Skal jeg nok komme tilbage med svaret til dig der. Yes. Godt. Ja, men som sagt, hvis du sidder og ser videoen her bagefter, så smid en kommentar. Under videoen skal jeg nok vende tilbage til det så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Altid. Ingen problemer i det. Tak fordi du valgte at bruge en del af din tirsdag aften sammen med mig her. Eller hvornår du nu har valgt at se videoen her. Jeg glæder mig sindssygt meget til vi ses igen i fremtiden. Allan skriver os her. OK, tak for i aften. Selv tak, Allan. Fornøjelse altid. Glæder mig til vi ses. Ha' det godt så længe. Vi snakkes ved. Hej.